Hej YouTuber, det er mig og Vigud her. Sig hej Vigud. Hej. Ja. Og vi har lyst til at bare filme det, så det gør vi. Og det er ligesom ikke så. Vi er inde i hans hjemme der. Skal vi kraftedeme ikke gå derind? Skal vi gå videre, Niklas? Ja, vi går videre. Hvis det er fordi, at vores stemmer er lidt dårlige, så er det fordi, jeg ikke har headset på lige nu, så vi kunne tale begge to, i stedet for til at Skype sammen. Du følger bare efter mig, Niklas, okay? Ja, okay. Okay. Ja, det er 2, 3. Han kurt. Jeg tror lige, det var kurt. Der er sådan en kurt over lige der, Niklas. Kraftigt med kurden. Godt. Nice, jeg ved, at der sker, hvis jeg er nede på en. Det er vandet. Jeg tror, det er noget med så de der ting, der er under, de forsvinder. Det forsvinder så. Ja, så Og nu er det bare en båd noget. Og vi går videre. Ja. Boba Pool A. Gå derhen til bukkerne. Det her staff, eller det her dem, som vi ikke har lavet. Skal vi få et syn i vinder, Niklas? Vi fortsætter. Den duer stærk igen i den. Ja, skal vi gå så venner? Vi lige Jeg kan ikke kigge på dig, Regnvejr. Nu kunne jeg. Ja, ikke råber det skulle være. Det er færdigt også i noget duse. Så gør som i sidste uge. Er det med duse? Hvor kan der mange fangeltaler? Er det med duse? Det er nok. Det kommer ikke efter. Så vi går videre til Cool BHF. Det er ham, der ejer rummet her. Det er jo helvedes det ud. Ja, det er ikke det. Jeg skal kraftigt med ikke lave rum for mig. Det er sådan. Ad. Oh my god, Niklas. Ja. Fuck? Jeg har lige fået en anmodning. Markus Notter. Skal vi sige det? Nej, han er så aflyst. Og skal vi gå videre til Osten Erik? Ja, vi går videre til Osten Erik. Han er heller ikke med i noget. Hvorfor fanden står han lige her, hvor vi står? Han er joinet os. Der er skrevet hej YouTube, og det var ham der viser der, han skrev hej YouTube. Lol, loops. Ja, okay. Jeg har ikke flere venner, og det er bare ikke på en eller anden. Gå ind i dans. Bedst dansk. Dans og finde ind på. Det er så skrevet. Så skal det ind. Bare det nu. Hapnam style. Nej, det havde jeg fælles her. Prøv at se. Hapnam style. Det er det, jeg står nu. Så kommer du Gangnam Style. Jeg kan stå på det der Gangnam Style. Gangnam Style. Skal vi gå videre? Ja. Det er fedt. Nej, det var også det her, vi var inde i tidligere i dag. Og for helvede, reklamer. Har du flere ting, eller hvad meget? Nej. Han havde da ikke den der tweet-taler på, havde han? Så går vi lige baglæns, ja. What the? Nej, må jeg ikke tage den der på igen?
Bare lidt Det er moonwalk. som helst, skal vi se, hvad mig. Jeg er så god til det her. Skrider bare. Ja, vi skal jo videre. Alle de skal med på YouTube, skal de ikke? Nej. Vær sammen med dine venner. Nej. Men fuck, flytter den med mig. Der er nogen, der flytter den med mig. Jeg troede, jeg var ejeren. Jeg troede, jeg var ejeren af rummet. Klub Miwek. Er du stadig derinde, Niklas? Ja. Hvad fanden er det nogle navne? Concetta Pachico og Jim Cambolongo. Kambolongo. Så vi går lige ind til Niklas. Kræfterne stadig herinde, Niklas. Ja. Du er nu i gang med at skifte tøj. Seriøst, Niklas? En af. Hvor er jeg? Og de tager altså en. Basic lærer. Jakke. Ja, det har vi allerede egentlig set. Det er sådan lidt. Hallo, hvad fanden? Hallo, hvad fanden? Ja, det hedder ham, der lavede det her. Michael, tror jeg. Sådan er der. Hvad er det her? Det er også, det kan være, man skal på. Der var næsten ingenting til drenge her. De er sådan 5 stile til drenge. Og så lige også en hernede også. Og så er der også lige det en var en pige, der har lavet der det er der. ellers er der næsten ingenting til drenge. Du ser jo det er en pige. Ja, Typisk. giv mig noget af din lækkerhed. Ja, det kan jeg desværre ikke. Jo, Det er lækker. se de sider herinde. De her. Det var ham, der min venner der lavede det. Jeg tror, jeg siger. Monka, Chico. Hvad er han herinde selv? Så kommer du fra den igen, ikke? Ja, jeg kan det. Den der gad mega godt have, den der gyldne badekar, der fede sig. Græsslot. Skal vi prøve at gå hen til Græsslot? Ja, hvorfor ikke? Wow. Fuck, han var bygget på det her. Hvad? Nå, det er en byggeplads. Han er med i byggeklub. Hvad er det der så? Ikonisk svægtæppe. Nå, sådan LOL! Hvad er det for en ting? Den? Det er noget bygge. Jo. Med en byggeklub. Jo, men ikke den der. Det er ikke den der. Den der. Prøv at se, det er ikke mere byggeklub. Det er det her. Det er den ikke. Det er en af de ting. Så sådan en dum end de der. Jeg kan lige prøve at se, hvad du står hen. Ja! Der står en bunny. Woo! Det er mega derude. Hvad er det? Nogen hus. Er der nogen hjemme? Hallo? Jamen, jeg kan se mig gennem vinduet. Hallo? Jeg kan lige se mit øje gennem vinduet, de der. Den er vist ikke hjemme. Jeg har helt små løbet ud og så en der 3 gange i en tank. Og der blev fra Harry Potter. Det har vi over inde. Men jeg tror, skal vi ikke bare stoppe her? Jeg har fundet en kanin. Vi stopper. Se,